Det er en ventilationsskabsløsning. Det betyder sådan set bare, at det ene skab, mens det er åbent, jamen så kan det modsatte skab hernede ikke få lov til at åbne. Og det lader det helt ved hjælp af sådan et almindeligt tokanalt relæ på en lige ved landvejen. Måden det fungerer på, det er, at der sidder en tilbagemelding oppe i låsen heroppe, der gør, at den blokerer for den anden hernede i at åbne. Sådan set bare den ene er afhængig af den anden. Og der er ingen forsinkelse på, når jeg åbner der, så kan jeg også umiddelbart efter åbne det her. Når det her er åbent, så kan jeg selvfølgelig ikke åbne den anden og vice versa. Så altså ingen forsinkelser, og det gør man bare ved en almindelig reléprint. En anden løsning, det er, hvor vi har en timeout på. Den tegning, jeg har lavet her over det diagram, det viser, at når man påvirker sin timer her, så kan man se, at jeg kan åbne min låge. Og så når jeg lukker min låge igen, så går der, man kan måske se lampen her kortvarigt, jeg har sat den til 9 sekunder. Når den så slukker lampen der, så kan jeg så gå ind og på ny åbne min låge. Og det betyder sådan set i rent praktisk, at hvis jeg åbner min låge og lukker den igen, jamen så skal jeg lige vente de her antal sekunder, før den vil reagere igen. Det betyder så også, at hvis jeg lukker min låge, så kan jeg med det samme gå ind og åbne den anden. Altså uden den her tidsforsinkelse, som jeg har sat til 9 sekunder. Det er den tegning, vi har herovre. Som en lille feature, det er, at som man kan se her, så er mine lysdioder her, de er bare slukket. Hvis jeg tager jumperen af her, så indikerer den, hver gang jeg sætter min hånd for. Men det er jo ikke en reel låsestatus. Så hvis man ønsker at kunne se, hvornår den rent faktisk låser op, så kan man så tage den gule kontrolledning på den her 8306, og så kan man montere det hen på plusledningen på låsen. Kan jeg lige engang få mine pølsefingre til at reagere på det. Så når nu jeg påvirker den, så kan man se her, at den bliver grøn. Jeg har to timerindstillinger på den her. Det er, at jeg har sat den ene til 2 sekunder. Det var lang tid, at min lås er oplåst. I det her tilfælde er det en magnetlås, der lige skubber lidt ud. Og det betyder sådan set, at den har frigjort skabet. Og så behøver jeg ikke tænke på, at den forriler igen med det samme. Der er også mange, der sætter den her ved håndtaget. Så når man griber ved håndtaget, så vil den automatisk åbne op. Og så den der tidsforsinkelse på 2 sekunder, det er alt rigeligt. Mange gange, hvis man sætter den til for meget på elholdelåsene, så vil man måske skulle sådan stor holde skabet lukket, for nu at den griber ved efter de her par sekunder, man sætter den til. Man skal huske at sætte en spærrediode hen over spolen på dem her, for at sikre sig, at den ikke lige smider en transient tilbage i kredsløbet. Det er vigtigt. Hvis man kigger på den anden tegning herover, der kan man se, at jeg har sat den sammen, og så sat et par dioder på herover. Og det gør sådan set, at når jeg påvirker min lås her, så er det begge to, altså både den ene og den anden side, der er forsinket. Begge to har den her timeout forsinkelse på. Og jeg kan gøre det her ved hjælp af vejen omskifter, hvor jeg sådan set bare bryder den ledning, jeg har her. Og så vælger jeg så forsinkelsen henne på den anden side. Det var lidt om det.